Undskyld. Må jeg lige høre dig? Hvad synes du om, at der åbner en ponytatovør? 3D-ponytatovør herinde? Ja, det har jeg ingen idé om. Hvad er ponytatovør? Hvad er det? Hvad vil du tro? Ja, det er noget med ponyheste. Nå. Ja, ja. Er det et sted, du kunne tænke dig at få tatoveret dine ponyer? Jeg har ingen. Du har ingen ponyer? Jeg har bare sådan en lille hund, der går og lufter. Undskyld, må jeg lige høre jer. Hvad synes I om, at verdens største reptilpark åbner lige herinde? Det lyder ikke særlig godt. Det lyder ikke så godt? Jeg er ikke så meget til sådan nogle reptiler. Men alligevel, det er jo verdens største at have i Hobro. Ja, det er nok stort. Ja, det bliver spændende at finde ud af i hvert fald. Er det noget, I vil besøge? Det kan godt ske. Det får vi se. Hvordan vil det blive, tror jeg, når det bliver færdigt? Jamen altså, vi håber, at det bliver stort, og det bliver en stor omvending for Hobro, og der kommer flere turister til Hobro osv. Det vil selvfølgelig være noget symbol for Hobro, eller noget, man kan kalde det. Ellers så synes jeg, det er fint nok. Nej, puha. Du synes, det var lidt skræmmende. Var det det ord, du brugte? Ja. Hvad er der skræmmende ved det? En sådan edderkopper. Undskyld, Himmerlandssalaten åbner lige herovre. Har du set, at Himmerlandssalaten åbner? Nej. Jeg ved ikke, om logoet virker bekendt for dig. Jo, jeg har nok set det før. Men jeg kender det ikke. Ja. Tror du, at du skal herind og handle så? Er det kun salater? Det er kartoffelsalater. Det er kartoffelsalater, det kan da godt ske. Ja. Hvis de er gode. Men kun hvis de er gode. Hvad synes du om, at jeg ved ikke, hvor længe det her butikslokale har stået tomt, men at de nu kommer og overtager? Jamen, hvis det er et godt firma, så er det okay. Ja. Det synes jeg da. Ja. Hvad synes du om, at den åbner her i Løgstør? Det er vel godt nok. Ja. Vi trænger til nogle butikker og nogle forretninger af alle forskellige slags. Så det kan jo ikke være noget i vejen med. Så det er godt, at der åbner noget i de tomme lokaler, tænker du? Ja, det er det. Nu er det snart. Der er en oppe i hovedgaden nu. Så vi håber, den bliver besat også. Men det er jo ikke en by, der er sådan tiltrækkende. Selvom vi har fjorden. Hvis du nu selv kunne bestemme, hvad der skulle åbne her, hvad ville du allerhelst have? Jamen, jeg tror, det er okay. Himmerlandssalat? Ja. Det har vi ikke noget hernede, så. Det er en ny butik. Ja.